Vi er ved at lave en småbørnsforestilling, som er for de 1,5 til 4-årige. Og det er en toer, faktisk, som man godt kan se selvstændigt. Så det er den populære kylling, som har turneret hele landet rundt, som nu skal ud på nye eventyr. Det foregår i Pias have, og Pia, hun er sådan en jordbunden kvinde, som bare har det godt med at være i sin lille have. Så har hun den her hønsegård, hvor der er en lille kylling, som hun snakker med, og den kylling, den er nået den der alder, som alle små børn når helt naturligt og rigtig godt på et tidspunkt, men nu vil de altså selv prøve tingene. Den bliver også udfordret, det gør den, fordi der sker jo også det på et tidspunkt, altså alle små børn bliver jo også jaloux over et eller andet, ikke? Nu er Pias opmærksomhed pludselig rettet på et pindsvin, hun finder inde i haven. Og det er lidt svært for kylling pludselig at skal dele. Og ydermere så ser pindsvin jo meget anderledes ud end kylling. Så det vi også godt vil fortælle, det er, at der er plads til alle. Og det ender selvfølgelig også, som det skal i alle gode historier, ender det godt. Det skal være en rar fornemmelse, når lyset går op til sidst. Så skulle vi gerne have nogle børn, der har det rigtig godt med det, de har set. Og glade.